Luumeqqat ullumi tissimparip arfinerpingayuat imma ippassaan taan atuakkat pulapyumiulli nangeqqilaassava meeqqa atuffanneran uatilioriartussaanga ajunda tiliutssaakki quen nammineq sanaatsinnik naneruarfeqarpugut ilumut juullerpalaarluni alianaangaarmat uanga naarlulerpunga anna oqarpo aata priitsap annallu kisimik aataaraat kisianni tamavitta aataamik taasarparput pulapyymi meeqqat ikittunguugamik tamarmik aatagisinnaavaanga aata oqartarpoq aataamuqarluta orpilianguar pinnersareeratsigu aanaap aataa oqarfigaa orpilianguakku sanarlurinnartoq tassami aataa isigi saqangiingayakkami kisianni niaqumma iluani takusinnaavaa qanorkusanartigisoq aataa oqarpoq aamma naamasinnaavara neriupunga iipilit qanoq aapalutsigisut aamma naamassinnaalluit anna oqarpoq unnuk taanna innerama assut annilaangavunga tassa aanaap suliassani iningitsoramigit ilami ukioq manna immaqa iluamik juullerpalarnaviangilaq isumaliorpunga kisianni juulliaqqami ullaakkut iterama assut uungaannaq uippunga inimi orpip pinnersarsimagami illumut kussaannaq qisuillu kissarsuummi aamaarnartumi ikumasorsuit ilumut suna tamarmi alianaak ila juulliaarsoorlu ullunit tamanit sivisunerpaasartoq pingaartumik ulluqeqqatasiorna ilami unnukkut orpiliarnissaq tunissutisiassallu eqqaariarluit ilumut erinninaq unnunnissaa erinninangaarmat niaqorluunnangayapporluunniit lassi oqarpoq ulloq tamaat nittaappoq nissiaqqatut nasavut ateriarluit priitamut annamut uulimut kiistamullu juullimi tunissutissagut aappagut orpiliallu takuniarluit suna tamarmik juullerpalaarluni ilumut kusaana juulleraangat nerisaqaagut illavimmi nerrivissuarmi nerigaangatta neriuarluta kipineq ajulersarparput qallersugartorlutalu aalisagartorlutalu suasartorlutalu алларпассууллу нериллугит массаккут юуллип суаасарторнитсинни нерисут атаасиаккаарлутик виарсеэкъамик санассаппут атаата оқарпоқ юуллиаққами таамааттарпугут мааннаккут qaaliivippunga tunisutissаник перусулерпунга инуулерама версимик аатсаат таама соқутаангитигисумик тусарпунга ласси оқарпо намассивиук атуаганнуан намассивиу атуаққиккумарпорпу нотаам намассисиванги тассам нангеққиссава нангеққиссави аюнтисса таали тииторнитсинни имма оқалуусариутсии тааккуа афиаупермиуа ведераккут каялу флункелиумукарниартут икаартаам илааллутинааси атса таакиммаамеэқ икаартаам илаасу такуссаву илаатиллугит аама каптайн куус имаат оқалуттуалераангами какканниартарами аллаангуикам наммин кисими силарсуарм какканнерпаал илам тассам кисиан эққааманнерлулаартарнгуатсиарами идаани пуилаартарлнун писангуатсиарпа тасса уа эққарсарпун иммаа таан куккукуютини пуйоқинаямиуннаммина фиафорум
paarititara. Ilumum tan mautam atili. Etan. Tak dekorert. Uati tuanassarusuppa. Uangetta. Goddag, Græs. Er avisen kommet? Nej, det er jo søndag. Splitte mine røjser, det er det jo også. Hvad har du gjort af Vera? Hun er lige gået. Hun skulle med Kaja til Flunkelev Øre med færgen. Færgen? Sådan en plimsoller. I min tid, der var der fuldrækkere til. Ja, jeg kan huske en gang i Vladivostok. Vi havde en kinesisk jungmand. Hvad var det nu, han hed? Hvad hed han? Græs! Græs! Kommer! Lige et øjeblik, kaptajn. Hvad var det nu, han hed, ham, den kinesiske jungmand? Jeg kan dog døve mig ikke huske det. Hed han Jung, eller Wung, eller Sjung, eller Filigong? Nej, Magda, bliv nu her. Ellers kommer du ned i kurven. Hvem er det? Det er bare os. Ja, det er der ikke noget, der hedder. Sig koden. Det rører Olsen sorte ost. Niks, der kommer ingen ind. Det er bare Knud og mig. Det kan enhver komme og sige. Hvordan er koden? Sørø Olsens sorte kat selvfølgelig. Så kom bare ind. Det er okay. Hej 44. Hov, hvor er skattebrevet? Jeg havde det lige før. Det er der. Magda, kom så med det. Kom nu her, lille Magda. Hun er stedig. Anton, kan du ikke lige læse ud og tage hende bagfra, mens jeg snakker videre? Jamen, Magda, da. Vær nu en flink lille høne og læg æg i stedet for at flyve rundt med fars skattebrev. Kære lille søde Magda. Fars lille gokkehøne. Gå med Magda. Hov, 44. De gik bare lige ind under Sørøver Olsens vaklende kat. Det er da lige meget. De har jo lige været herinde. Det er okay. Din lille gås. Er det ikke en høns? En høne. Jeg flyver så hjem med dig, Magda. Gå hjem og læg æg, og så giv mig lige skattebrevet.
Jeg er ved at finde ud af noget. Skrinet er spækket med storulens yndt. Måske skal der slet ikke stå storulen. Hvad skal der så stå? Stormuglen? Ja, eller stormfuglen. 44. Ligesom stormfuglen. Nej, jeg tror ikke på, at skatten er gemt i restauranten. Altså over i stormfuglen. Så havde Græs fundet den for længe siden. Jamen, Græs ved jo slet ikke noget om skatten. Hvad skulle der ellers stå? Det kan da være, at der skal stå stormogulen. Han kom til stormogulen og stirrede i det klare vand. Nej. Så gik han ned til havnen og stirrede i det klare vand. Havet. Nå, så gik han ned til havnen og stirrede i det klare vand. Nej, han gik ned til havet. Nå, jeg troede, han kiggede ned i vandet her i havnen. I det klare vand. Det er meget beskidte vand. Man kan ikke se så meget som en vandmand. Det er også den forurening. Ja, men nu hvis vandet var klart, ikke, så kunne man måske se noget spændende. Skatten. Den er selvfølgelig gravet ned i vandet. Man kan ikke grave i vand. Nej, men måske er skatten sænket ned på bunden af havnen. Vi må hellere snakke med Gus. Kom, Okay. kom så, Magda. Hvem er der sidder dernede, Græs? Det er bare Kalle. Nå, Kulmulen. Ja, der er jo ikke nogen rigtig fuldblods sømand her i havnen. Andre end mig. Han spiser lapskovs. Lapskov. Jeg kan huske en gang, vi passerede Yokohama. Der spiste vi lapskov, så hele besætningen var syg et halvt år. Det var en japansk kok, vi havde. Hvad var han nu, han hed? Grøs! Kommer! Var det Tung, han hed, eller var det Fjong? Nå, der har vi jo hele mandskabet. Hvad har sådan nogle let matroser for? Vi er ved at finde ud af det. Men det er meget hemmeligt. Vi har brug for et skib. Splitte mine røjser et skib. Det er der ikke her i havnen. Ikke en ærlig skud. Ikke andet end plimsoller. Nej, Gertrud, hun var et stolt skib. Vi havde forresten en meksikansk anden styrmand. Hvad var han nu, han hed? Plung eller Dung? Vi har altså brug for et skib. For det er det. Vi skal på skattejagt i havnen. På hattejagt i stavnen. Nu har jeg brøl med hørt det med. Hvad skal I med hatte? Det ved jeg ikke. Nej, skattejagt. I havnen. Skattejagt. Splitte mine røjser i Julerup Færgehavn. Ja, det er måske ikke så tosset endda. Den kendte sørøver Markus Malemuk plejede altid at gemme sine skatte på bunden af en havn. Men hvor vil vi få et skib fra? Vi havde tænkt, at vi måske kunne låne fiskerkutteren. Fiskekutteren. Jeg tror, det var et skib, vi snakkede om. Nå, men så må jeg vel hellere snakke med Kulmulen. Hvor er Kalle Kulmule henne? Han sidder nede i stormfuglen og spiser lapskovs. Øllebrød. Hvad? Jeg synes lige, du sagde, at han spiser lapskovs. Ja, det sagde jeg også. Men det var før. Nu spiser han øllebrød. Øllebrød? Sådan en boldværksmatros. Hvad skal han så have bagefter? Klipfisk? Han skal ikke have mere. Dagens middag i stormfuglen er lapskovs med øllebrød som dessert. Nå, så kan det jo være, at han snart har snøvlet sig færdig. Du kan hilse ham og sige, at en gammel søulk vil tale et par ord med ham. Og så kan hele mandskabet værsgo gå ud på kajen og vente og tage pøs med. Så skal kaptajn Gus klare ærterne. Jamen, der er ingen ærter. Der er kun lapskrovs og øllebrød. Er du vandskræk, mand? Kom nu. Hvad skal du her, Magda? Gå så hjem og læg æg. Hjem med dig. Du kommer ikke med ud at sejle. Adgang forbudt for høns.
ellers lige det rigtige fiskevejr. Ja, men det er søndag, og så må jeg ikke få fagforeningen. Lidt mine røg, så vi har vel lov til at fiske for fornøjelsens skyld. Hvad siger du til at fange en lækker nytårstorsk? Nytårstorsk? Det er ikke engang jul. Hvem snakker om jul? Jeg sagde nytårstorsk. Der går mange en smeltfed torsk rundt på bunden af Jullerup Havn. Her i havnen. Der er ikke andet end tang og skidtfisk. Det er også den forurening. Jeg har nu ellers altid ment, at de største torsk, det er dem, der går rundt i havnen. Ja, det er ikke dig, jeg tænker på, Kalle. Jeg mener torskene. Lad os komme afsted. Hurra! Klap så i, eller sødlægger du det hele? Hvad skal de unger her? Det er mit mandskab. Så nogle kanutter har kløvet mig godt af at se, hvordan vi to styrer en skude. Alle mand på dæk! Gå så hjem med dig, Magda. Hvor har du bådshagen? Hvad skal vi med bådshage? Mandskabet skal have en bådshage, ellers er det ikke mandskab. Kap for tegningerne! Halv kraft frem! En sømand, det var han, så modig og kry. Langt havde han sejlet i verden. Dog var der en pige i Jullerup by, som han havde skænket sit hjerte. Men havet er stort, og kun bølgerne ved, hvor skibet gik ned. Nu stod han en midnat ved sejlskibets ror. Langt havde han sejlet i verden, og tænkte på pigen så højt imod nord, som han havde skænket sit hjerte. Men havet er stort, og kun bølgerne ved, hvor skibet gik ned. Men skibet var gammelt, og natten var sen. Langt havde han sejlet i verden. Det ramte et isbjerg og sank som en sten. Der skælvede sømandens hjerte. Men havet er stort, og kun bølgerne ved, hvor skibet gik ned. Nu kigger I lige ned i vandet, og når I får øje på skatten, råber I stop og jager bådshagen ned i dybet. Hurra! Klap så i. Jeg tror altså, vi skal længere mod ost. 4 streger til styrbord! Beskeden om sejlskibets triste forlis. Langt havde han sejlet i verden. Stod snart at læse i pigens avis, som han havde skænket sit hjerte. Men havet er stort, og kun bølgerne ved, hvor skibet gik ned. Og pigen, hun tænkte, ak nu er han død. Langt havde han sejlet i verden. Så tager jeg Karl Anker, for han er da sød. Han skænker mig sikkert sit hjerte. Men havet er stort, og kun bølgerne ved, hvor skibet gik ned.
Men sømanden kæmpede mod havet en dyst. Langt havde han sejlet i verden, så han gik i land på Australiens kyst. Så glad ud i sind og i hjerte. Men havet er stort, og kun bølgerne ved, hvor skibet gik ned. Mand, se Tobisen. Han har fundet skatten. Er der fandskræk, mand? Det er da bare en sild. Jeg kan huske en gang, vi stod ud af det Røde Hav. Vi havde en finsk donkeymand. Hvad var det nu, han hed? Var det vandhanen, han hed, eller sandbanen? Nu skal Tobisen til at dykke igen. Gus, jeg tror, vi er kommet lidt for langt mod ost. 3 streger til bagbord! Så rejste han hastigt til Jullerup by. Langt havde han sejlet i verden. At møde den elskede pige på ny, som han havde skænket sit hjerte. Men havet er stort, og kun bølgerne ved, hvor skibet gik ned. Da han gik i land ud i Jullerup havn, langt havde han sejlet i verden. Da så han den pige i Karl Ankers favn, som han havde skænket sit hjerte. Men havet er stort, og kun bølgerne ved, hvor skibet gik ned. Og pigen hun sagde, når kommer du der? Langt havde han sejlet i verden. Så skidt med Karl Anker, det er dig jeg har kær. Og dig vil jeg skænke mit hjerte. Men havet er stort, og kun bølgerne ved, hvor skibet gik ned. Magda, er du vandskræk, mand? Hvad laver du her? Hun vil nok fiske efter fisk, ligesom Tobisen. Jeg tror at splitte mine rosser ned landkanen. Hjælp! Stands hende! Fang hende! Tag hende, Knud! Tag hende! Kom med bosshagen. Hvor er du, Knud? Hald til! Hald til! Kom. Slog du dig? Nej, men jeg fryser. Du er også bælragende våd. Du får tæv, når du kommer hjem. Og hvad så med dig? Du har ravnet dine bukser. Det ved da godt. Klap så i. Hvad er der i Losfolkens? Har I fundet skatten? Nej, det var bare Knud, der skvattede i vandet. Ja, det var Magdas skyld. Ikke også, 44? Jo, kom så her, Magda. Så må vi splitte splejs mig hellere sætte kurs mod land. Hør, Kalle, jeg tror ikke, torskene vil bide i dag. Det var også det, jeg sagde, ikke? Det er den forurening. Nej, det er splitte mine røjser og din motor, der skræmmer torskene langt væk. Ak, ja, når jeg tænker på Gertrud. Dengang var der skive til. Det her, det var bare en lille knaldhætte. Hal Kraftbak! Jeg kan huske, at vi havde en svensk letmatros. Han hed forresten Svensson. Eller Jønsson. Nej, han hed Månsson. Men sømanden svarede, jeg rejser min vej. Langt havde han sejlet i verden. For aldrig så tager jeg en pige som dig. Jeg skænker dig aldrig mit hjerte. Men havet er stort, og kun bølgerne ved, hvor skibet gik ned.
Jeg går hjem og kigger på skattekortet. Så finder vi skatten i morgen. Okay, 44. Kom så, gamle pøs. Jeg går med gus. Hej. Hej. Hej, 44. Таасум кукукуутилликкалуарамиу таан аллаарта. Иллернартун аллаарпаата. Наак nu исима тупаккалуарам қуянақа аннанниутеқармат. Исиммат. Тассам. Қана уқарама? Исиммат. Исим. Таан каликулмуул қилангаата. Инеқуна. Атиалууннуаннеқа. Тупisen. As taан куккуко. Ангаллутимиит. Ангаллаасили. Мауда. Ангалламмиит. Ерлиннарту нассаарингитсуугиннарпаат. Юунас исумақаавиппу ақаунассаариссаллуу писсангаанна. Тассам. Qaappissanга unnaarlut uau ammartaa ammaariartuallarti. Titulariarlu. Pissangineessau takusarti. Ullumi midassunam. Nej, iipili aftartut. Imma taakkua pulapi iipili taasil. Matoriarlu.